Ja, mag dich das Gebrabbel auf dein Land fehlen. Wenn das geht, wird dir ja gehören. Wem er dir da gerade? Er du okay? Nein. Nein, für die alle die Gauer. Triller mal, Spargel mal, Schopper mal, dein Lima, dein Benner. Ja, kann der Gottlieder. Wer du? Ja, kann der Gottlieder. Kann du? Ja, euer Körper ist gut. Vor allem das Loch. Schicker Punkte? Ja. Tschüss, tack. Ja, faktisch kann die sehr Äpfel, du gab mir vor. Oh, tack. Den vil jeg nyde til min frokost. Den sad lige i kassen. Ja, det gør. Åh, men lad os løbe. Lige se, jeg vil gerne ringe til min chef og spørge, om han må blive vagt. Ja, det er chef. Goddag, det er Martin. Hvad, kan vi lige mødes på? Ja da, selvfølgelig. Tak. Du kommer bare. Goddag, chef. Goddag. Jeg tænkte på, jeg har fået en mega god ven. Jeg tænkte på, om han ikke måtte blive en ny vagt. Jeg skal nok stå for at lære mig op. Vagt? Ja, en ny påvagt. Ligesom er det en god ven, du har, eller hvad? Ja, det er en meget god ven, jeg har. Og en mega erfaren person i fald. Er du sikker på, at han er ude, at han er en god vagt? Han er en god vagt. Jeg er sikker på, at han i hvert fald nok skal blive det efter en uddannelse. Og det er du sikker på? Meget. Jeg mener bare, at jeg ansætter ikke bare folk, jeg ikke særlig kender. Hvad mindre de har vist mig, hvad de egentlig kan. Ligesom dig. Giv ham en dags prøvevagt, og så skal du får 24 timer. Slut. Tak. Ja, det var jo gode nyheder. Lad os hellere hen og fortælle ham det. Jeg mener, det var venstre selvgang, han boede i. Lad os hellere løbe hen og fortælle. Der er det. Ja, hvad var det? Det var er du helt sikker på det? Ja, jeg har ikke andet end de her. Men jeg har en god nyhed. Ja. Jeg har snakket med min chef. Ja. Hvad er det så? Og du må blive prøvevagt. Hvad må jeg? Du må blive prøvevagt. Og arbejde sammen med mig. Ja, jeg må blive prøvevagt. Det konfiskerer fra dig. Det var ikke mig. Det konfiskerer. Kan du sætte æbler? Ja, tak. Værsgo, tag dem. Og så mødes vi i spawn om 10 minutter for at solgte din celle. Jeg vil. Og så mødes vi om 10 minutter. Jeg vil, chef. Ved spawn. Nå ja, by the way, chefen sagde, det er mig, der bestemmer over dig i den periode. Okay! Jeg håber, han hørte mig. Nå, lad os gå lige ned og få smidt det her ind. Tag en patrulgang og så mødes med ham. Så nu får jeg jo en ukendt æbel. Jeg kunne godt lige bruge en med samme, selvom jeg også er bøf. Det var dejligt med kændsæde æbel. Fuck, det smager godt. Nå, lad os lige tage en patrulje. Hey, prøv ham der at slå. Hvor bliver han af? Der er gået over 5 minutter siden han skulle have været her, mand. Hvor bliver han dog af? Jeg kommer nu. Fuck, for pustet. Hvor skal jeg komme for sent? Det gør jeg ikke noget. Godt, du skynder dig. Men nu skal du have dit kit, Iger. Og det er vores chef lagt ned i, hvad hedder det? Den her indertest. Nu kan du jo gå herned. Det kunne du jo ikke før.
Jeg er lidt for pustet. Det her fungerer ikke endnu, men det her vil komme til at kan sælge ulovligheder. Okay. Men her kunne det kæt være. Det er det også. Og så husk at tage buffs. Ja, bare tag det på. Ja, så husk at tage din buffs, så du er klar. Hvad er det? Altså de der elixier, du ved. Og for nogen. Vil du med ud på din første patrulje? Ja, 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 det vil jeg rigtig gerne. Så kom. Men fangerne, de er bare så trættende her i. Du skal jo lige kunne finde ud af at gå op på stien, ikke? Ja, det. Kom. Og nu er du jo så heldig, at nu kan du... De er næsten ikke flækkers, men... Okay, jeg tror, der er brug for hjælp herinde med donuts, eller... Her, ja. Jeg tror, det er brug for hjælp herinde. Ja, jeg har været... Eller hvad? Hvad laver du? Nå, det ved jeg ikke. Lad os fortsætte. Synes du ikke, gearet er virkelig tungt? Jo, det synes jeg faktisk. Man kan ikke løbe så hurtigt med det. Altså, nu det går meget godt med at være hurtig. Hvad laver han? Det ved jeg ikke. Nå, lad os fortsætte den her vej til cellerne. Nå, det er jo derovre, du boede før. Nå ja, lige der. Lige der. Kan jeg egentlig godt huske. Hvad hvis jeg nu kan se en celle med et lidt? Så skal vi kontakte officer. Vi har ikke adgang fordi... til at gøre noget. Jeg tror nok lige, jeg har set den selv, men du ved lidt. Ja, vi bliver nødt til at kontakte og se, om man kommer med herop. Vi gider ikke løbe ned ved alle fangerne. Åh, det er... min motion, mand. Hvorfor skal det være så tungt, det her armor? Ja, hvorfor skal det være så... Hvem? Sæt ham i ISO. Stop, jeg vil gerne sætte ham i ISO. Nej, du må ikke sætte ham i, han er ikke jo. Jo, han er gået op på ulovlig indtræng. Ned med ham. Vi må stadig ikke gøre det. Lol, her kan man også se. Lol. Du satte ham ikke lige ISO. Gør det? Har jeg sat ham i ISO? Nå, lige meget, det tror jeg, men Tror du, jeg bliver demoted nu? Nej, jeg skriver, fortæller bare, du er helt nyt, du lige skal ind. Du bliver ikke demoted. What the fuck? Hvor er jeg nu hen? Nå, jeg er lidt fucked. Hvor er du henne, Ole? Og du er dernede. Bare bliv der, jeg kommer. Ja! Jeg kommer. Hvor er du henne? Wow, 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 undskyld. Nej, det har du ikke. Men i arm. Og lad os fortsætte patruljen. Altså... Jeg har lidt ondt i min arm, er det bare mig? Ja, du har en pige. Det er nok derfor. Kan du hive den ud, eller sidder den for godt fast? Den sidder for godt fast. Det må jeg tage senere. Hold fast, vi er mange vagter på arbejde, mand. Hey, der er altså ikke så mange celler, der er nogen i. Nej, det må være flyttet ud i går. Ja. Hov, jeg ser vand. Ja, vand det er alle. Der har været vandproblemer her, ved du nok. Nå, ja okay. Hvor er du henne? Jeg går rundt og tjekker celler. Hvor gik du hen? Her du. Jeg kommer nu. Nå, der. Undskyld. Jeg er lidt nyt ved. Det er lidt forvirrende det hele. Ja, jeg kender det sgu godt. Oh.
ja. Hvor er du nu, han? Jeg er inde i den her celle. Gå ud, du må ikke være inde i celler. Nå, hov. Det vidste jeg godt. Vil du se sejt trullet her, ikke? Er du klar? Mm. Ja, det var sejt, ikke? Lol, her har vi også center-test. Mm, hvor jeg har lagt ulovlige ting i. Vi er også oppe, hov. Hvad er det her? Wow. What the fuck? Hvad? Stop skyd. Kom. Jeg ved, hvad jeg stemmer for. Vi går sgu tilbage til vagtrummet og får noget kaffe. Kaffe! Og noget bøf. Jeg elsker bøf og kaffe. Kom, lad os gøre det. Jeg magter ikke fangerne mere, men... Oh, fuck. Når der først er kaffe, så lyver jeg hurtigt. Vi kan ikke komme den anden vej. Vi skal den anden vej. Kaffe. Rolig. Jeg vil have kaffe. Jamen slap af, vi får kaffen hernede. Er du sikker på det? Ja. Jeg vil have min kaffe. Kom. Vi skal lige ned i vagtmad. Jeg kommer nu, kaffe! Jeg er sulten, mand. Ja, bacon. Ja. Tak for en dejlig arbejdsdag. Jeg vil sove nu. Jeg vil også sove. Jeg plejer at sige, at det her det er bare der, hvor man skal sende sig, så bare... Okay. Godnat, Martin. Godnat. Vil du ikke sove sammen? Jo. Det er lækkert. Følg min kanal også. Jeg sender linken til. Hejs YouTube. Jeg håber, I kunne lide den her video. Og et stort shout-out til min ven her. Han har også en YouTube-kanal til at komme ud. Hvad hedder det? Jeg hedder Olli Disway 1. Og lidt desværre gæt, han har ingen video lige nu, som vi ikke kan forstå på. Men nogle af de her episoder kommer ud på hans kanal. Så i hvert fald til at kampe for det, ikke alle videoer til min kanal. Nogle af dem kommer ud på hans. Og så lå jeg mærke til, da jeg var i gang med at reagere, der er jeg lige nu. At der er noget lyd, baggrundsstøj ved mig. For grund af en køb på en forkert mikrofon, det bliver selvfølgelig fikset til næste gang. Det beklager vi, men næste episode kommer snart. Så ved I hvad I må have det som? Hvad? Olli, ved du det? Hvad? Du må have det som ser ud af helvede. Ja, det må du. Han som